Hej og værlig velkommen til Five Nights at Freddy's demo. Men jeg kan sgu ikke helt finde ud af at udtale det rigtigt, så det kan godt være, at jeg har sagt det lidt forkert. Men det står sgu lige her. Ja. Nå. Vi laver et nyt game, som jeg så begyndt at spille. Gøsligt. Og bare så jeg ved det, jeg taber hele tiden. Det er ikke personligt, det er bare noget jeg rigtig godt har lyst til. Så er det altid skræmmende. Så vi går i gang. Hvor er det allerede hyggeligt. Jeg ruster helt. Oh my god, jeg har prøvet noget. Så er jeg op på rød. Men jeg har altså kun fundet op på rød så. Til det her ud. Jeg har ikke gjort det før. Ja, det er fint. Hold nu bare kæft. Alle er her, bortset fra ræven, men det gemmer så også mest til bare her. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned. Jeg venter bare til 10 gaver med. Blah blah blah. Now it might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Nu kommer reven. Hvad siger du? Jeg synes bare, det er så uhyggeligt, når man hører den der lyd, så ved jeg bare, at den kommer. Så den kommer ikke. Så er Du der skal en godt gang ud til. af kameraet, og du kan lukke døren, så kan det være, at den kommer ud. Så ved jeg, at jeg lukker sgu bare døren hele tiden. Hvorfor? Vil du gerne dø? Ja! Så du lige siger det. Det vil jeg faktisk godt. Så kan jeg bare på kameraerne hele tiden. Er det en hund, der? På din kamera? En hund. Nej, hvad er det? Det er en kylling, en kanin og en bamsebjørn. Jeg er allerede helt vildt bange. Jeg kigger på kamera. Jeg kan ikke moderere kamera. Nej, jeg kan ikke se noget. Det er jo hyggeligt, det er reven, der tænker på, når man kun vil læse et. Ja, fordi reven står bare der, så kommer han tættere på, og så løber han hernede i gangen. Klokken er kun 1, og der er allerede 58. Ja, jeg prøver bare mest top som muligt. Se, han er helt op på rød. Og de står der stadig. The only part of you would like to see why the damn game will be your eyeball teeth pop up in front of the mask. Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, Det var mest uhyggeligt, hvis der kom den der slinderlyd, når man så det der dumme på det der kamera. Jeg håber at med dig. Jeg håber, de laver en 2. Det er jo op til 7 net. Men i demoen er det kun 2. Så sidder der. Er det stadig, hvornår går jeg over og tæver mig eller et eller andet? Jeg venter kun på jer. Den der kylling, det er bare... Den er bare skrækkelig, og bjørnen, den er bare skide. Den, Ja, den han er skidt. bare- Den er bare... Er derfor den er så brun? Den er mega uhyggelig, den der rev. Ja, fordi så ser man den bare lige her, og så ser man den løbe hernede i gangen. Ja, det er så uhyggeligt. Og så skal man bare skynde sig at lukke den her dør. Ligesom Mikkel BP, hvor han sidder og spiller. Så han siger, jeg tør simpelthen ikke at gå ind på kamera. Okay, gør det.
Når han så går ind på kamera, så ser han lige den der røv løbe ned den der gang. Og så skriger han op, og så gør sådan. Fuck! Kaninen er væk. Bare med til kyllingen er væk, og bare med til bamsebaren er væk. Nej, det står der. Jeg tør ikke. Det står ikke mere. Det står der. Så har vi den lille måde for dig. Gider jeg ikke at åbne. Gider jeg ikke engang at tænde lyset. Nu vil jeg gøre det alligevel. Står der stadig. Se her. Kyllingen er også væk. Og det er reven. Nej. Det ligner det reven. Det er kaninen. Nej, kaninen. Nej, det er kyllingen. Det skulle du. Kaninen står her. Nå, jeg troede det var buler. Kaninen står der. Shit. Det havde sgu ikke blive rettet videre. Ja, nu kommer den hyggelige lyd. Se alle folk, nu kommer den dejlige lyd, som jeg elsker. Jeg tror ikke. Så jeg. Stop! Det er jo ikke hyggeligt, det er hyggeligt. Okay, det er ret hyggeligt. Det er hyggeligt bedst. Ej, du skal lige her. Jeg har aldrig brugt før. Skal det sådan en vende eller anden? Nej. Sejt, nu er bare lydet slet. Jeg har hørt det der ved, der kommer en præmie. Fuck. Måske kommer han med præmien. Måske er det noget andet, han kommer med. Hvad sker der? Fuck. Så uhyggeligt var det sgu det heller ikke. Han kom bare i fjeset, mand. Det havde været meget mere uhyggeligt, hvis Jamen, det stod bare lige og kiggede ind på skærmen. Og så stod bare lige og kiggede ind på skærmen der. Det var- Vent nu på det. det var meget uhyggeligt, hvis det var reven, der kom. Ej, Connect. Ej, okay. jeg gider ikke mere. Det var helt op. Du skal connect. Ej, så skal fandme også din tur, mand. Du er dummer. Jeg har aldrig spillet. Ja, men den Det kunne jeg sgu ikke forstå. Jeg kunne overhovedet ikke Okay. have spillet det her. Jeg skulle prøve for at høre noget godt musik. La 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 la, Jasanja. Lad så noget, Lambo. noget musik. Dall'Americo di Capri. Napoli non minore. Sangue napolitano. Simmonate dintate le masarielle. Okay, så Ma dimma l'allegria con lo Chanel. Un'invitate cose serie. Ej, så er der glad musik. Jeg har en god en. Ej, jeg har en rigtig god en. Ej, ikke den. Ej, det er Let me take you. Se ne volume. Ja. Remember asking both my mom and dad why we never traveled to exotic lands.